Hej og velkommen til min lille korte video om Boyle-Mariottes lov. Det var et forsøg, der blev udført den 12. januar 2017 på Aarhus Gymnasium, som er HTX. Og det er i fysik B, det omhandler. Jeg vil komme igennem lidt forskellige ting, men jeg vil starte med selve formålet med det her forsøg, som blev udført, som var at bruge idealgasligning i praksis og finde en sammenhæng mellem tryk og rumfang. Vi startede vores gruppe med en lille hypotese, som jeg gerne vil fortælle. Hypotesen lød: det vi forventer er, at hvis vi øger volumen, så falder trykket, og på samme måde, hvis vi mindsker volumen, så stiger trykket. Yes. Jeg vil gerne lige starte med at fortælle lidt om idealgasligning. Hvis man f.eks. varmer en beholder med luft op, eller klemmer den sammen, så rumfanget bliver mindre, så stiger trykket. Det viser sig, at der er en nøje sammenhæng mellem luftens tryk P, temperatur T målt i Kelvin og rumfang V. Denne sammenhæng kan vi nu undersøge, hvis vi har en luftmængde indsluttet i en beholder med et bevægeligt stempel, så dens rumfang kan ændres. Målinger kan da vise, at der gælder følgende ligning. Lille p gange store V lige med lille n gange store R gange store T, hvor n er gassens stofmængde, det vil sige antallet af mol, som altså sjovt nok bliver målt i mol. Og R, store R, det er en konstant, som kaldes gaskonstanten, som er lige med 8,31 Pascal gange kubikmeter over mol gange Kelvin. Yes, så har vi det på plads. Men hvad omhandler så Boyle-Mariottes lov egentlig? Nu fik vi idealgasligning på plads. Men ja, hvis vi f.eks. vil sige, at vi vil eksperimentere med en fast mængde luft, så vil idealgasligningen altså have 3 variable størrelser. Og dermed kan det altså være praktisk at holde en af de her størrelser konstant, mens vi undersøger en sammenhæng mellem de 2 andre. Hvis vi fx holder luftmængdens temperatur T konstant, så kan vi altså omskrive idealgasligningen. Altså P gange V, som er lige med N gange R gange T, bliver altså til P gange V, som altså er vores konstant. Og denne udgave af idealgasligningen, det kaldes Boyle-Mariottes lov, som altså kort sagt er en sammenhæng mellem tryk og rumfang. Jeg vil forklare lidt om, hvordan man plotter sådan en 1 over V, P graf, og forklare lidt om, hvordan man tilføjer en lineær tendenslinje, og sådan, hvordan man kan bruge det her lidt på en anden måde også, med det her Mariottes lov her. Vi benytter os stadigvæk af idealgasligningen, som jo er P gange V lige med N gange R gange T. På den måde så kan vi faktisk isolere tryk, som altså bliver til P lige med N gange R gange T gange 1 over V. Og 1 over V, det bliver så vores uafhængige variabel, som altså bliver vores x i vores tendenslinje, i vores graf, vores diagram. Og P, den afhængige variabel, bliver altså så vores y i vores tendenslinje. Altså x vandret i vores grafdiagram, og y lodret op i vores tendenslinjegraf.
Og på den måde så bliver faktisk, og så n gange r gange t, den holder vi så konstant. Og så vil jeg her til slut lige vise den sammenhæng, der så er mellem en rumfang V målt i milliliter, som det her forsøg, altså blev, hvor vi lavede det i milliliter, og så tryk P, som vi målte i kilopascal. Og vi kan se tydeligt, at vi fik en masse forskellige punkter, og ja, den er ikke helt lineær, fordi der kan være nogle fejlkilder, og ja, vi har ikke lige måske været 100% præcise og med vores målinger, men vi kan stadigvæk se, at der er en lineær tendenslinje, som jeg så har plottet. Og jeg startede med den, I kan se, hvor de sorte punkter på, det er vores egne punkter, som er jo lidt buet, men alligevel noget lineær over den. Hvor jeg så har taget den og lavet en stiplet lineær igennem den. Og så den tredje, I kan se, det er så en lineær tendenslinje, hvor jeg har tvunget den igennem punktet 0,0. Og den lineære tendenslinje, det giver en funktion, der hedder y lige med 25,436x. Og vores egen linje her, den giver, som vi kan se oppe i toppen, den giver en funktion, der hedder y lige med 19,291x plus 47,117. På den måde, så kan vi faktisk bruge idealgasligning i praksis, og vi kan lave forsøg ud af det, og vi kan bruge Boyle-Mariottes lov i praksis også. Og der er også Gay-Lussac's lov, det er svært at udtale, yes, som jo også giver en sammenhæng mellem tryk og temperatur. Og man kan bestemme en gaskonstant og forskellige ting. Man kan eksperimentere lidt med den her ideal gasligning. Men nu har jeg i den her video vist, hvordan man kan bruge Boyle-Mariottes lov. Det var alt, jeg havde at sige for nu. Jeg håber, I synes om videoen. Hej hej.